I dag der er vi på Sælsø Slot på Sjælland, og det er vi simpelthen, fordi i dag der skal jeg ind og følge min gode ven Nicolas, som er fotograf. Det her det er nemlig en ny episode af Hvad kan jeg blive? Og i dag der har vi fået lov til at følge lidt mere på sidelinjen, når han skal skyde en ny musikvideo inde på slottet her bag mig. Vi skal også tage nogle billeder, som måske skal bruges til Vogue, så jeg tror, det bliver vildt interessant i dag, og jeg håber selvfølgelig, I har lyst til at følge med. Hallo! Goddag, min ven! Godt at se dig! Tak. Tak for at komme. Selvfølgelig. Hold kæft, en lokation. Velkommen til barokken. Tak. Vil du tage den på? Det kan du tro. Og vi skal lave musikvideo i dag. Det skal vi i dag, ja. Vi skal arbejde med Iris Gold, som vi skal lave en musikvideo for. Og de har selv sat rammen her, hvor det er et slot. Og hvor det er sådan en lille twist af noget baroktema. Ja. Og du er fotograf på sættet? Ja, jeg er faktisk det, man sådan lidt smart kalder en shooting director. Åh, fancy. Ja, lidt fancy. Okay. Og i virkeligheden så er det bare, at jeg har ekstra mange hatte på, så jeg sådan instruerer og filmer samtidig. Det vi skal lave her, det er faktisk den første scene, vi skyder ind i det store rum, som er det her rum, vi bruger mest. Det er en fortsættelse af en lille introsekvens, vi laver på mit studie i morgen. Hvor Iris er på en lyserød baggrund i normalt tøj, så tager hun et vifte op, og når hun så tager den ned igen, så er hun så i den her sådan barok verden, eventyrverden. Sangen handler om, at hun er sådan lidt flirtende, og så handler den også om at elske sig selv. Så hun kommer så ind til de her sådan forskellige sjove karakterer, vi iscenesætter, hvor hun sådan flirter lidt og siger hej til dem, og så sætter hun sig så sådan helt klodshandsagtigt på en stol her, sådan helt troneagtigt, hvor hun sætter sig ned, og så kommer der så nogle forskellige forhoffede ind, lidt helt ligesom i klodshands. Det bliver meget, meget æstetisk. Ja, det gør det. Som så skal vise nogle forskellige sjove ting, og danserne har så også nogle små solosekvenser, hun laver for dem også. Okay. Så planen, den er, hvad er den nu? Jamen nu kom Kasper ind med et stativ, og han begynder at sætte noget lys op. Vi har sådan en meget stor, tung ting, sådan en dolly, som kameraet skal sidde på. Vi skal have båret op, som vejer 160 kilo, sådan en lille let sag. Vi skal lagt nogle skinner, og så skal vi virkelig bare have sat folk ind i, hvad vi skal lave. Skal vi ikke få sat op og jo, så videre? Det og så skal vi i gang med at skyde? Lad os gå ud og slippe de ting. Det gør vi. Nicolas, der er gået en times tid nu. Mm-hmm. Setup'et er klar. Det er et lidt større setup, end jeg er vant til, vil jeg sige. Med dollyen her. Jamen i virkeligheden, så er det helt simpelt med, man beslutter sig for, hvor billedet skal være, og så kan man lave de her flotte sådan, ture ind og ud på personen, så man faktisk skifter størrelse og bevæger sig ind og ud. Okay. Og det er jo virkelig sådan en omstændig måde at gøre det på, men så til gengæld, så låser man sig, og så siger man, om det er her, vores billede er. Ja. Men så når man flytter, så skal vi flytte alt det her og lægge nye skinner og sådan igen. Nu skal vi tage i gang. Hvad hedder det? Og det er den her sådan startsekvens, vi har snakket om. Ja. Så alt spiller og burde virke. Du sidder på din vogn? Jeg sidder på vognen. På dollyen? Og Iris står her og er fantastisk smuk i sit kostyme og øver sig. Så vi ser, hvad der sker. Så er vi sgu i gang. Ja. Fedt, mand. Og der kommer også noget musik. Der kommer også musik på. Ja. Vi skulle jo egentlig i gang med musikvideoen nu her, men lige nu er det lidt koncentreret om at tage nogle stillbilleder. Men lige om et øjeblik, så går vi altså i gang med musikvideoen. Du står og tænker? Ja. Hvad tænker du på? Der er nogle spejle, som vi snakker lidt om, de irriterende. Nej, der må der vi ikke kunne se hverken kamera eller lamper og sådan nogle ting. Præcis. Nu da vi stod før, og du var i gang med stillbilleder, så vi ikke forstyrrer, for du ser meget koncentreret ud. Men du er også meget sådan hele tiden siger til folk, kan I få det der, kan I få det der? I er bare sådan et stort hold. Et stort hold. Alle funktioner er vigtige. Ja. Altså, det er det, der er hyggeligt, lige fra runner til min funktion til lys og så videre. Og som din kære fotograf sagde meget klogt, ja, det er jo lyset, der er det hele. Ikke? Det er jo lyset, vi filmer, det er lyset, der er. Så Kasper der knokler rundt. Ja. Og laver al magien. Det er jo ham, der laver alle smukke, vi ser. Ikke? Så nu er det første skud, det er i kassen. Ja. I brugte en halvanden time på at sætte det op. Ja. Det tog 10 minutter op til. Ja, jamen, det går, nu bliver det hurtigere. Okay. Ting, ja. Okay, det var fordi, der var den her store dolly og så videre. Det er det. Så nu er jeg tænkt inden, og så er det hurtigere at rykke rundt. Ikke? Helt klart. Så. And I took the seat.
Nicolaj, så er vi egentlig i gang med shootet derinde. Mm-hmm. Vi har lige en lille pause nu. Tiltrængt pause. Men når man arbejder som fotograf, så er det vel ikke hver dag, at man er ude på et så stort shoot her med en musikvideo for eksempel? Nej, det er det langt fra. Altså, det er måske 50% af tiden. Der er jo enormt meget sådan planlægning. Der er selvfølgelig også alle de her kedelige ting, men man skal jo sende regning i gang imellem. Og så videre, men det er rart, når den bliver betalt. Det er rigtig rart. Nu er du jo ligesom, du er shooting director i dag, så du har vel også stået for at skaffe make-up-artister og alle sådan nogle ting. Får du en pose penge, og så må du egentlig gøre, hvad du vil? Ja, altså sådan er det ofte. Man får en pose penge, man kan lege med. Og så, hvad hedder det, så sammensætter man sig selv det hold, som du har ledet, dem der har tid. Og man har også selvfølgelig altid de her sådan yndlingsmennesker, man godt vil arbejde sammen med. Og jeg sammenligner det altid lidt med at spille i band. Så det er lidt ligesom at samle de her dygtige musikere, en dygtig grip, en dygtig belyser og så videre. Og så sammen så laver man så det her sådan projekt. Okay. Alle dem, der sidder og ser den video her lige nu, de ved måske ikke helt, hvem du er, men har faktisk måske set noget af alt det arbejde, som du har lavet. Fordi nu roser jeg dig, nu kender jeg dig, ja, og sådan nogle ting. Ja, du har lavet nogle ret vilde ting. Ja. Var med faktisk for Rasmus Sebaks allerførste spæde sprogstart. Der har jeg faktisk stort set været med på rejsen i alle 10 år. Så du har lavet musikvideoer for mig også? Musikvideoer. Jeg har lavet 3-4 musikvideoer. Ja. Han har lavet, skal jeg tænke mig. Du kan ikke, hvorfor kan du ikke huske det? Jeg kan aldrig huske noget. Det er så skød. Du har lavet Christoffer. Jeg har lavet Christoffer. Du har lavet Tommy Hilfiger med Gigi Hadid. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Du har lavet sådan nogle sindssyge ting. Ja, ja. Det er nogle sjove, fede, kreative ting, som bliver set. Altså, ja. Og det er jo også det, der at man kan sige, det er jo luksus at arbejde med sådan eliten på den måde, men man kan sige, det mest fantastiske i det er jo, at det bliver set. Ja. Ofte så kan man risikere, at man laver en fed video eller en fed ting. Det kender du også sikkert, hvor du tænker, om det her det bliver rigtig godt, og så er der ikke nogen, der ser det. Så man siger, ideen er jo at lave noget, som folk ser eller bliver rørt af. Eller. Det er vildt nok. Men det må også være fedt, at man møder så mange forskellige mennesker, når man laver det her. Det er jo det, der er fantastisk. Det er jo altid lige, i dag er vi på et slot, og andre gange, så kan det være, at man er ude i en, hvis jeg laver reklameting, så kan det være, at i en virksomhed, man laver nogle ting. Altså, virkelig minder det meget om dit liv også. Det er virkelig sådan en forskellig hverdag. Det må også være rart nogle gange bare at være bag kameraet, for andre til at shine, så man i princippet ikke skal tænke over sit udseende. Det skal du selvfølgelig lidt i dag. Hvis man går op i dag. Ja. I dag har jeg taget min flotte trøje på. Jamen, og du ser skarp ud af de dyre sko og det hele. Ja, det. Det er stærkt. Altså, den bedste måde at prøve et fag, det er jo også at få hands oven på eller noget, er det ikke det? Det er jo at få det i hænderne. Ja, det er det. Så jeg tænkte, altså, er det ikke noget med bare lige at hoppe op og skyde en lave take? Det vil jeg meget gerne. Altså, nu er du en dygtig fotograf i forvejen. Og du er sød, men ikke lige med sådan en setup her. Nej, ikke, men du har lavet flotte ting. Jo, tak. Synes jeg normalt. Jamen, og nu der er nogle flotte mennesker gerne. Og flot lokale, så det kan jo kun blive flot. Fedt. Jeg. Så det kan faktisk være det take, vi laver nu, ja. Som jeg optager. Det kommer med musik. Det tænker jeg helt klart. To give y'all what you need, I'll even get on my knees and bleed. I got an extra mouth to feed. I had a choice and I took the seed. Me, I could play all night. I could do that thing. Make you feel alive. Var det sjovt? Ja, det var skide godt. Ja, det var fandme svært, det var. Ja, man skal lige... Der var meget, mand. Der er mange ting. Da jeg så dig sidde på den, der tænkte jeg, Det ser nemt nok ud. Ja. Du styrer jo bare lige frem og tilbage og sådan. Ja. Men man kan også meget hurtigt lige få en lampe med derovre, eller man kan lige hurtigt, det går. Jeg fik den der lampe i midten med hele tiden. Jamen det er det. Og det vinder man sig til. Ja, selvfølgelig. Jeg tænker, hvis man godt kan lide gear, godt kan lide grej, så skal man blive fotograf. Så skal man blive fotograf. Det er jo det er lidt Lego for store drenge i virkeligheden. Ikke? Og det er rigtig store drenge. Det er rigtig, rigtig store fordi, drenge. Altså, det her kamerahus, huset alene, hvad det koster? Den her er en af de største modeller. Den koster lige under 500.000. Og det er for huset alene? Ja, det er for huset alene. Man er vel ikke nødt til at have sådan en kamera her? På ingen måde. Altså, i dag så er det faktisk sådan, at en iPhone eller mange af de mindre kameraer tager fantastiske billeder og filmer rigtig, rigtig flot. Jeg tror også meget, at sådan i fremtiden, i og med at man ikke behøver at tænke så meget over, sådan, hvordan tingene bliver eksponeret og hvordan tingene er, så er det meget mere kreativiteten og det er de fede, sjove idéer, som i virkeligheden er. At det, som man i fremtiden vil skulle leve af. Så det, jeg egentlig hører dig sige, det er, at man behøver ikke sådan en bad boy her. Selvfølgelig så er det fedt, men det handler om bare at komme i gang. Det handler om at komme i gang. I gotta go back home, and you know why, you know why. I gotta love on my own. I gotta love on my own.
Nicolas, der har været total gang i den dag. Det er helt vildt så mange roller og så mange mennesker, du faktisk står og dirigerer rundt med derinde. Men selvom det føles som om, der er kaos, så er der totalt styr på det. Ja, vi prøver i hvert fald. Jeg synes, du lykkedes meget godt med det. Det har været sindssygt spændende at følge dig i dag. Fedt. Og det håber jeg også, jer der ser med, I har synes. Hvis I sidder og godt kunne tænke jer at være fotografer, har du så et godt råd til, altså, hvad gør man? Skal man starte på noget uddannelse? Hvad skal man gøre? Der er mange muligheder. Der er den lige vej at tage en uddannelse. Jeg startede op som assistent i filmbranchen, og så fik jeg kommet til at arbejde som B-fotograf. Det gjorde jeg nogle år, og så fik jeg en læreplads som stillfotograf. Så det handler om bare at komme ud og få en masse erfaring og springe ud i det? Det gør det, og i virkeligheden, så hvis man har lysten og drive, så skal det nok lykkes. Der er rigtig mange dygtige fotografer derude. Nogle af de bedste, jeg kender, som ikke har nogen uddannelse, og som bare har arbejdet sig op. Så man behøver heller ikke tage den der skolevej. Man skal bare springe ud i det. Jamen prøv at høre, det har været en kæmpe fornøjelse at følge dig. Det var så hyggeligt. Det har været mega hyggeligt, og jeg glæder mig til, at vi skal arbejde sammen igen. Ja. Det kommer vi nok til på et tidspunkt. Ja, jeg skal have en kaffe. Ellers så skal vi sgu have en kaffe. Det er det. Og tusind tak for jer derude, I så med. Jeg håber, I synes, det har været mega spændende. Hvilket job, jeg skal prøve i næste episode, det kan I selvfølgelig skrive ned i kommentarfeltet. Og hvis I kunne tænke jer at se musikvideoen, vi har skudt i dag, for ja. Så er der et link i beskrivelsen. Tak for i dag.